den her kanal, mener jeg. Og vi vil gå ind i Vildløb Diving Game, og har I set den her kanal, så please subscribe nu. Og hvad hedder det nu? Sæt den her video til den, fordi vi prøver at vinde den her Diamond Lobby, og det er sindssygt svært Diamond, og jeg plejer altid at spille Diamond, og de spiller tit, og det er meget svært. Og hvis I ser min anden video, så mød min ven igen, så sig hej. Hej. Ja, jeg tror nok, I kunne høre ham, og det håber jeg. Vi har lige vundet bagved, hvis I har set sidste game, og ja, der spillede vi. I kan også få der kunne man ikke have knækket en blyant. Noah. Altså, har du sættet den helt tæt på mic'en? Hvad? Har du sættet den helt tæt på mic'en? Ja, det skal de gøre. Ja, alle sammen altså. På kig deroppe i allerhøjeste venstre side, der kan I se vores navne. Så på de er der sådan noget og så bare lige se i kommentarerne. Og hvis I er heldige, så kan det godt være, at I kan... Hvis I er heldige og I er så vi ser jer, så kan det godt være, at I kan være med i en af vores videoer, vi filmer. Ja, nemt det kan vi. Ja. Hvis I er en af vores subscribers, så skriv jeres navn ned i kommentarerne. Så vil jeg godt have det. Nej, Så det kan du. usikker. Nej, jeg mistede min crown. Ja, det er jeg usikker. Hvis jeg ikke er det, det er fordi, der er mange, der spiller. Ja. Og De mange spammer siger Kalle, eller omfandet dem ikke. Hvis I kan høre mig, så vil jeg bare sige, at mig og Noah, vi er ikke særlig populære i vores klasse og nogen steder, for vi vil bare gerne have, at folk skal kunne lide os at betyde noget stort, hvis I bare kunne abonnere til os. Ja. Det kunne være så stort. Og det vil virkelig hjælpe os. Sådan virkelig. Fordi vi vil godt prøve at få penge af det her. Jeg har lige startet YouTube i går, så kan I se min første YouTube-kanal i går. Det vi vil bruge penge på, og se hvordan man nemmere får en 90 over dobbelt af det. Så klik den anden. Der er ingen, der har set den, så håber jeg selv. Noah, jeg er healing. Ja, sammen tror jeg, I vinder, vi vinder. Jeg får shit lige nu, og det er sindssygt mærkeligt. Shit. Alle sammen, det her, det er en intens fight. Ram 30 2 gange. Godt. Så det, jeg har en chok. Ram 10. Ram hårdt. Ram hårdt på mig, og se vi til GG. Godt. Nej. Og GG. Og du har ikke videoen endnu, men skriv i kommentarerne, hvis vi er dårlige, eller ej. Ja, så bare lige gør det. Okay, nu. Kom, vi prøver igen. Ja, det er lidt svært, så spiller vi næste Civil, ja. Okay, nu skal vi ikke dolde rundt nu, nu skal vi tage os sammen. Skal vi spille Civil et sted så? Okay, kom vi spiller Civil. Okay, mig og min ven her, vi spiller Civil, fordi det er lidt for skøjtigt. Jeg vil gå. Jeg kan. Den er ved det. Skal vi så spille Flum? Og den der, hvis I er heldige, så den der subscriber til os, de kan, og jeg vil gerne starte en challenge for jer. Men hvis I er i Danmark, men så kan, hvis I er i Danmark, og jeg forstår, så kan det godt være den der subscriber. Hvis I subscriber til vores kanal, så kan det godt være, at I kan være heldige, og så kan I vinde 100 kroner af mig. Alle sammen, bare lige til min skærm. Er jeg blevet bandet eller hvad? Show respect to the point you live to review the quest. Sorry about that. Alle sammen er blevet bandet. Skriv kommenter, hvis jeg er blevet bandet. Alle sammen, gør det.
er blevet Nu bandet. hvis jeg også er blevet bandet. Alle sammen skriv i kommentarer, hvis det er blevet bandet. Jeg ved det ikke. Jeg har aldrig sket det her før her. Det er sindssygt. De forældrene ikke er blevet bandet. For nogle dage. Skriv i kommentarerne, hvis I tror, jeg er blevet bandet. Eller tror ikke. Det har ikke gjort noget galt. Jeg har heller ikke timer. Jeg har også Så er det dem, der bruger timer. Den der står, there was an error at that service was slow to reporting to you. Ja. Leave request, sorry about that. Okay, jeg prøver lige igen. Er vi blevet Du så også bandet? det er på din. Er det også sket på min? Ja, det skal du også på min. Ja. Hvad? Okay, alle sammen skriv ned i kommentarerne, hvis vi er blevet bandet. Jeg ved det ikke. Jeg ved det heller ikke. Ja, vi har aldrig prøvet det før. Jeg har ikke anført det sådan noget. Det har jeg ikke. Jeg har bare en uskyldig spiller. Jeg spiller med mine venner. Jeg har timer med egentlig godt. Men så træffer jeg dem lidt efter. Så jeg det er ikke time. Venner. Please nu. Please, vi bliver bandet. Jeg tror lidt, vi er blevet bandet, men jeg tror også lidt, Hvis du gerne vil, men alle sammen, hvis du gerne vil vinde den der 100 kroner, så skal I bare skrive jeres, hvor I bor hen, og hvad for en by nede i kommentarerne. Og så kan vi sende 100 kroner til jer. Jeg tror ikke, vi bliver bandet alle sammen. Alle sammen. Men jeg kan ikke tror, vi er komme blevet ind. bandet. Jeg kan ikke komme ind. Jeg tror, vi er blevet bandet. Tror I, vi er blevet bandet? Ja. Ja, tror jeg. Alle sammen, vi tror, vi er blevet bandet. Ja, det har jeg aldrig prøvet før. Alle sammen, skriv i kommentarerne, hvis vi bliver bandet eller ej. Vi ved det ikke. Vi har aldrig prøvet det før. Okay, jeg tror, jeg kommer ind lige om lidt. Der står logging, lægger, at det er hver nu. Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg har aldrig prøvet det her før. Ja, jeg ved ikke. Hvis vi bliver bandet. Og Epic Games banner os eller hvad? Det burde vi. Jeg har ikke gjort noget galt, og du. Hvad har vi gjort? Ja, det er jo sådan også alle sammen. Er vi måske blevet bandet? Ja. Måske skriv i kommentarerne alle sammen, hvis I ser den. Skriv i kommentarerne, hvis vi er blevet bandet. Alle sammen. Ja, du må. Vi vil rigtig godt vide det, så vi ved, Der hvad der står er sket. time out. Alle så måske går jeg ind. Jeg vil lave en YouTube lige nu. Sådan er bare Du lige. ved, hvad der er sket, at vi blev Så jeg laver din side. Jeg håber ikke, vi er blevet bandet. Vent for Q for. Altså, Hvad, Schiffer? jeg ved ikke, altså, hvis vi er blevet bandet, ikke? Så er der Vi laver en nogen anden folk, account, der spiller. hacker. Hvad? Hvis vi er blevet bandet, så er der nok nogen, der tror, Vi hacker. at vi har hacket. Er det ikke fordi, vi er for gode, måske? Måske er det der game, vi vandt. Ja. Så kom vi ind, så døde vi. Vi reload. Alle sammen på det ser, hvad der står. Fed til download service settings. Alle sammen. Ja, det står der også. Det er mig. Alle sammen. Så vi ses. Sådan en video. Ja, vi Husk at komme med, hvad der sker. Så hej. Husk at like og subscribe. Nu.